Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er så Ana, og hvis ikke du allerede følger mig, så synes jeg helt klart, at du skal gøre det. Like den video, og søg klokken til, så du får en notifikation hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag, der er vi simpelthen tilbage inde på Simple hjemmeside, fordi i dag skal vi altså tjekke en ny spilopdatering ud. Og jeg er rimelig sikker på, at det er noget let's play den her gang, så lad os se, hvad det er, og så må vi se, om det er en del af let's play-serien. Hej Starfamilie, det er næste kapitel i Sjælerytternes episke rejse Vi udspiller sig, mens de forbereder sig på et klimakt i kamp mod Garnak, kalder. Gør dig klar til et elektrificerende eventyr, og Jarlahej med Alex, hvor du slutter dig til Sjælerytterne, mens de forbereder sig på et endelige slag. Brug kraftfuld magi på træningsmål og find ud af, hvad der motiverer Alex. Når du har gennemført den første mission, kan du lave træning af sjælerytter og lyncirkel hver dag. Jo mere du spiller, jo flere spændende visioner i versioner af missioner, wow, det var der noget at sige, øh, løser du op for. Desuden kan du sappe i rigtig større Kom Kommer I næste uge din salg for en opgradering? Ej, det glæder mig vildt meget til at se, hvad er. Men for nu, der skal vi ind og øh, kigge på den her stormkaller, den her opgave, øh, fordi uden bare tænker jeg, at det er en øh, del af Let's Play seriens øh, hemmelige missioner, skulle det sige. Øh, men øh, det må vi se. Lad os komme ind og tjekke det ud. Okay, vi en. Lad os se, hvor vi skal hen for at finde den her opgave. Vi skal selvfølgelig til Jallerheim, så lad os smutte en tur til Jarlheim. Jeg har ikke jordvægtskildnings nok, oh my god. Okay, man får, ikke, man får ikke penge for at samle de der dyr, der gør med det. Okay, jeg samler lige hurtigt nogle penge, så jeg har råd til at tage med traileren. Det er godt nok piligt, det her. Oh my god. Okay, man får heldigvis næsten 100 Jorvik-shillings af det her. Så nu fører jeg det her for tilbage, og så mødes vi altså i Jarlheim. Og så får jeg forhåbentlig også mange øh, shillings ved de her opgaver. Fordi det kan da ikke være rigtigt, jeg har syv Jorvik-shillings. Det er da for pinligt. Okay, så nåede vi altså frem. Det tog også sin tid. Lad os se her. Jeg må ikke sidde på min hest, så farvel med dig, grim flower. Det er godt, jeg ikke behøver at sidde på dig. Lad os se en gang her. Åh, hvad er du? Er. Vi troede, du var død. Okay, godt. Møde med nødhjælpsorganisationen er aflyst. Lad os tage op på Lindas værelse og begynde et andet krisemøde. Uh, okay. Se, hvem jeg har fundet. Det er Anna. Anna, tak er du Okay, Alex fortalte os, hvad der skete. Så er den fjerde mørkerytter Arissa ankommet, eller vendt tilbage, og Ana var moden nok til at ride efter hende. Stakles Maja blev fanget midt i kaoset. Klare hunden. Det håber jeg. Hun var ikke hårdt såret, bare rystet. Thomas insisterede på, at hun skulle tage så meget fri forstand, som hun havde brug for. Det kan da ikke blive mere dystert, end det er lige nu. Hvad skal jeg sige? Dårlige nyheder. Darko er vendt tilbage. Han er tilbage. Darko. Det kan. Darko er tilbage. Lad os være dramatiske. Det kan. Darko er tilbage. Nej! Jeg vil ikke gøre den spidshårede rotte. Ikke hvis jeg når frem først lyntøs. Vent lige lidt. Ikke for at nedgøre din konkurrence om at til intet gøre Darko eller noget, men vi bør virkelig tænke det her igennem. Mørkerøtterne har nu alt, hvad de behøver for at udføre lysceremonien i over omvendt rækkefølge og befrit, garnak. Du, det har du ret i. Nu er det kun et spørgsmål om tid, inden de gør det. Det betyder, at vi er nødt til at gå i offensiv, udstyre træne og forberede os på kamp. Jeg er enig med Alex. at Avalon og Evergrass er stadig i gang med at samle de mange dele af lysceremoniens bog. Indtil da kan vi ikke udføre lysceremonien. Det er ikke, fordi Fripp ligefrem kan gøre noget. Han har travlt med at rejse rundt på eksistensens planerne øh, og den slags. Hey, nu er det nok. Se på den lyse sted, min solstråle. Vi har alle sammen hinanden. Ja, jeg ved det godt. Jeg føler bare, at vi har gået i ring så længe. Det er sandt, men kan du huske at det, hvis alle stod ved Doyles kirke under Elisabeths? Fri var såret, og Concord var så lille. Det føltes, som om enden var uendelig langt væk. Se på os nu. Vi er kommet så langt sammen. Prik præk, prik. Jeg vil ønske, at Elisabeth var her til at guide os. Enig. Hvis det er det virkelig er enden, så skal vi nok gøre hende stolte. Og kæmpe for det, der er rigtigt. For retfærdighed. For adrenens minde. For dem, vi har mistet. For hævn. Hvad skal jeg sige? For håb, for frihed, for hævn. For, mere, for en mere tryg verden. For håb. Forhåb! Ja tak. Okay guys, det var en god pep talk. Lad os se, hvad det siger. Sjælerytter, lad os komme afsted. Ana mød mig ved druideindhegningen. Så kan vi træne sammen. Okay, så nu skal vi rigtigt i gang med, hvordan kommer jeg ud af det her værelse. Okay, det gør jeg da. Nu skal vi rigtigt ud og træne med mine... Nej, nej, jeg vil, ikke, jeg vil ikke ind igen. Lad mig være. Uh, nu skal vi rigtigt ind og uh, træne i uh, druide. Indhegningen, så øh, nu har vi heldigvis Jorvik nok til at rejse hen. så øh, lad os komme derhen og træne med Alex. Okay, halløj med dig, Alex. Så er vi her simpelthen. Lad os se. Jeg har brugt lidt på noget, efter vi styrte på de dukker. Vil du se? Øh, ja da, det vil jeg da i hvert fald. ta Hold da op. Alex, du har altid haft interesse for kunsthåndværk. Øh, hvad skal jeg sige? Har du hentet inspiration fra Erisa? Jeg kan ikke se, hvor det her er på vej hen. Alex, du er genial. Alex, du genial. Jeg vidste, at du ville forstå det. Jeg har haft lyst til at øve mig på en ny evne på det seneste. Jeg lærte om det i den bog fra Maria, som Beatrix insisterede på, at jeg skulle læse. Jeg kalder det stormkald. I bund og grund er det et kraftigt lyn, der rammer vores fjender. Og hvad er bedre at øve sig på, end disse skyer dukker? Det var en god idé. Hej Maja. Jeg tror Maja, hun har det meget okay. Hun ser i hvert fald okay ud. Men det er godt at se dig igen, Maja, efter sidst. Der var det jo ikke så godt. Ikke noget med at lave ballade, vel, Cloud Meal? Maja, inden du hisser dig op, så har jeg det fint. Bortset fra et par skrammer og blå mærker. Jeg kommer faktisk bare for at hænge ud af et godt tidspunkt. Det kommer an på... Har den søde pige godbyder. Tanki, jeg har en knall til dig. Sådan, knæk, knæk. Sig til hende, hun kan blive så længe, hun vil. Det er altid et godt tidspunkt. Anna og jeg skulle til at træne vores lynkræfter. Jeg lavede disse kopier af Rissas dukker i kartoffelsække, som vi kan ramme dem. Wow, uhyggeligt. Jeg har lyst til at stikke en ned med min højtyve. Suk. Er der noget galt? Ja, jeg, jeg har dårlig samvittighed. Jeg førte jer begge til Rissa. Det vil ikke være sket, hvis jeg ikke har været så naiv. Nej, du blev såret på grund af mig. Jeg burde have fornemmet, at det var noget galt. Åh, Alex, du har altid påtaget dig rollen som beskytter og forsøgt at forudsige faren. Hvad? Hun har ret. Du beskytter dine brødre, Maja, sjælerytterne, selv lille mig. Det er en tung byrde at bære, min ven. Du kan ikke kontrollere, hvor lynet slår ned. Du skal bare give slip og stole på dig selv, og alt det lander rigtigt. Tak. Det har jeg virkelig brug for at høre. Okay, lad træningen begynde. Okay, hvordan hun bare lige sådan skifter... Hov, øh. øh, klar. Ja, jeg er klar. Det er ganske enkelt. Bare brug stormkald på dukkerne en masse gange. Okay. Hvordan gør jeg så det? Øhm. Bum, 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 bum. Okay, vi, vi, trykker bare. Vi, vi trykker bare. E, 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 yes, yes. Okay, sådan der. Nu er der i e lidt. Alex, nu skal du til at lave en ny. Og jeg håber ikke, der var kartoffel af, fordi... Ja, jamen, så bliver det selvfølgelig stigt Sådan! Ja, var det ikke det bare det, eller hvad? Lad os se her. Er du klar til at ramme nogle ting med lyn? Ja, altså, Okay, så nu skal jeg lige ramme øh, den der. Yes, og så er der noget øh, der er noget her også. Skal jeg ramme dem alle sammen, eller hvad? Indtil de brænder, eller hvad? Så jeg kan bare stå sådan her lidt tid, det skal du slet ikke tænke på, yes, sådan, en nede, to mere to go, lad os se her, ram, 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 åh, oh, okay, okay, tilbage, vi skal ramme den noget mere, ramme den noget mere, ramme den noget mere, yes, kom, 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 vi smadrer den, vi smadrer den, yes, så mangler vi kun den sidste, lad os se her, ram, smadrer, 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 yes, en gang til, en gang til, åh ja tak, sådan der, var vi gode, fedt, ses vi snart igen hvad? Var det bare det? Er det bare fordi, der er kommet et nyt løb, og vi skal smadre de der dukker der nu, eller hvad? Det var vel nok lidt skuffende. Men, okay, nu skal jeg bare lige vide, om vi faktisk kan sætte ild til de der dukker der, er, der kommer. Fordi sidste uge, der kom jo sådan nogle dukker. Så hvis vi nu lige tager en tur til morgenen, jeg ved jo, hvor de der dukker er, og de siger, at de bliver nulstillet hver gang, man lukker ind og ud. I don't know, hvis det er rigtigt. Øhm, men jeg, jeg forstår ikke helt, hvad de der dukker er og om de nulstiller. Så nu så er vi herhen. Jeg ved, hvor der er to dukker. Så vi ser, om der er en her. Jeg ja, prøver at se, den er der. Nej, eller hvad? Det ved jeg ikke, om den er. Nu bliver jeg lidt i tvivl. Øh, nee, den er der ikke her. Så jeg har fjernet den, eller hvad? Jeg er lidt confused. Jeg mener da, du var her, jeg fandt en dukke. Øh, ha? Men jeg kan også huske, der var en dukke herover, men jeg er sådan lidt forvirret. Er der nogen, der ved det, så må jeg gerne skrive det i kommentaren. I ved godt, jeg er noob til mange ting. Øh, ja. De der dukker forsvinder, de, så skal jeg da dem alle sammen, eller hvad? Hmm. Okay, skriv i kommentaren, skal man finde alle dukker? Eller skal man ikke finde dukker? Ha. Huh. Jeg er forvirret. Jeg synes bare, jeg forstod det som, som om, at de sådan blev nulstillet, når man havde fundet den og lukket af igen. Så det var sådan uendeligt, at man kunne finde den, og man fik ikke belønninger for det eller noget. Så det var bare sådan lidt, hmm, okay. Lad os se her, var det ikke her, om den var eller sådan noget? Det kan jeg ikke engang huske mere. Øhm, jo, det var der lige her, den var. Okay, så den er her simpelthen ikke mere. Okay, så der er bare ikke flere dukker, man kan finde dem alle sammen. Så må jeg jo lige gå ned i kommentaren og skrive, om jeg skal finde dem alle sammen, eller om det er bare sådan, nej, det skal jeg ikke gøre. Det må jeg gerne skrive i kommentaren. Men øh, der er jo ikke så meget mere for den her video. Nu har vi simpelthen lavet øh, en fortællelse på de her øh, øh, opgaver her med Let's Play, hvor vi øh, fortsætter med de her sjæleopgaver. Hovedopgaven, det er det, det hedder. Øhm, spændende. Jeg glæder mig til at finde ud af, hvornår vi skal smadre mere med Erisa. Det bliver spændende. Så jeg glæder mig også til næste uges opdatering. Jeg kan ikke huske, hvad var det nu, der stod. Der stod noget spændende, hvor jeg tænkte, wow. Nå ja, det var en opgradering af min hjemstal. Og det glæder mig sygt meget til. Jeg ved overhovedet ikke, hvad der er til vente, men jeg glæder mig helt vildt meget. Og ja, der røg jeg da bare lige totalt meget ned under broen. Det er da så fint. Men der er simpelthen ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør med. Husk at like, subscribe og tage klokken til, så du får en vision. Hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!